mit navn det er John Lone Larsen, jeg er det man kalder voksen baby. Jeg kan lide at lave pølser, det er det bedste jeg ved gøre, så hvor jeg altid vil blive. Jeg laver pølser alle steder, for eksempel når jeg kører i bil. Jeg skruer helt op for varmt, så jeg får det rigtig rart, og så ligger jeg nu derovre. Ja, jeg laver pølser alle steder, også når jeg køber ind. Jeg lusker rundt i supermarkedet med et lusket smil, for der er myldretid i min tarm. Jeg laver bummelum og bum og bummelum bum, bummelum og bum og bummelum bum, bummelum og bum og bummelum bum, bum og bum og bum og bummelum bum. Nogle gange tager jeg blæen af, for eksempel når jeg skal i karbad. Jeg vil badedyr i hånden og en kæmpe sut i munden, ja, så ligger jeg blodrødløs. Så får jeg lyst til at hygge brutte, så vandet det bliver rigtig lunt. Men der er mere i vormen, der vil ud af mig, og pludselig så er vandet brunt. Jeg laver bummelum og bum og bummelum bum, bummelum og bum og bummelum bum, bummelum og bum og bummelum bum, bum og bum og bum og bummelum bum. Nu er vi nogen, der har startet en klub, som hedder voksenbaby.dk. Vi mødes for aften for at se lidt tegnefilm og få noget babymus. Men det bedste ved hele aftenen er, at musen den skal ud igen. Vi stiger koncentreret i den tomme luft, og så ligger der en ordentlig svæld. Vi laver bummelum og bum og bum.